efter en hård nat, hvor vi fik afgjort første semifinale, så er det nu tid til at kigge lidt frem igen. Ja, tak. For nu skal det så handle om den semifinale, vi faktisk ser mest frem til. Ja, det kommer livets alvor i hvert fald. Ja, nu gælder det snart det danske bidrag. Nu skal den stå sin prøve, den her all night long. Ja. Vi skriver onsdag i øjeblikket, skrivestund i hvert fald, og det betyder jo, at de 19 lande i semifinale 2 er i gang med at prøve. Mm-hmm. Det er jo en gem, ja. Hvad hedder sådan noget, generalprøverne, yes. som kører i øjeblikket. Mm-hmm. Og vi var nede i salen tidligere i dag, yes. Og fandt ud af, hvordan det så ud. Vi har lige lavet en lille reportage, den kommer her. Ja.
Sætter altså ud et lille blik i, hvordan hvad vi kan forvente os af den her semifinale. Mm. Som man sådan måske kan fornemme her, så er formatet jo tydelig meget det samme, som vi var ude for i tirsdags. Det kan ikke komme bag på nogen. Nogle af de gamle indslag, nogle af de samme pauseindslag med tennisspilleren, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hun er i hvert fald hun er også med i den her. Hun kommer også med i den her. Ja, okay. Men vi skal vi jo prøve at finde ud af, hvad brændte igennem, og hvad brændte ikke så meget igennem? Der er ikke længere nogen tvivl om, at Ukraine kan spille en meget stor afgørende rolle i finalen på lørdag, fordi det er vi ret sikre på, at den kommer til. Ja, vi taler allerede om finalen på den, ikke? Fordi vi må indrømme, at Ukraine fik jo dagens allerstørste bifald. Ja. Det er den, som langt de fleste... Og et sceneshow, der også siger Sparto. Det kan man godt glæde sig til. Nærmest enten om man kan lide sang eller ej, så må man jo bare sige, at Annie Lorak der, hun er jo super prof. Hun overstråler faktisk Jean Parelli, synes jeg, i det show der. Så, men vi må også sige, desværre lidt på Danmarks vegne, at der er utrolig mange stærke sange med her i semifinal 2. Den virker, det virker bare stærkere. Vi falder lidt igennem på at være en udmærket popsang, som måske kan have lidt svær gennemslagskraft. Mm. Men hvad skal vi sige til den danske... Han gør det jo godt. Han gør det jo absolut. Der kan ikke sætte noget som helst på hans indsats. Nej. Det kører bare for ham. Men og desværre, jeg tror, at vi er oppe på noget af maksstyrke nu. Ikke? Men altså, jeg tror ikke, det holder. Desværre så var der jo ikke det helt fantastisk vilde bifald til Simon, desværre. Jeg kigger mig lidt rundt i salen, og de fleste er jo altså enige om, at det er en nydelig sang, men de fleste sidder også og småkeder sig lidt, tror jeg. Mm. Var der heller ikke så mange nede i salen, så det gjorde noget, så det er ikke helt sandfærdigt billede, vil jeg nok sige. Men det bliver spændende alligevel. Men vi håber selvfølgelig for Danmark. Mm. Det finder vi jo selvfølgelig ud af i morgen. Yes. Torsdag aften er det jo, det sker. Der kan man huske at se med på Danmarks Radio. Det er et sender jo selvfølgelig semifinalen direkte. Yes. Men var der andre sange, vi skulle kommentere på? Er der nogen, som... Slaget om Balkan tror jeg bliver vundet af Makedonien i år. De er tilbage igen. Vi afskriver dem jo hver eneste år, så kommer de alligevel op her til sidst. Og jeg synes også, det lyder fuldstændig som det, de kom med de senere år, det her. Ja. Men det virker, og jeg tror også, det virker i år. Ja. Kroatien har faktisk lidt mere charme på en eller anden måde, men det kan godt være, at... Ja, det kan man da smile af i hvert fald. At den ikke holder helt alligevel. Ja. Så er der så Island og Sverige, som hvis vi skal runde den her lille... Semi 2. Det vil være meget for langt, at de fire første sange vil gå videre til finalen, tror jeg. Fordi det er jo så ud over Island, Sverige, så er der Tyrkiet og Ukraine. Ukraine, den er videre. Sverige må vi gå ud fra temmelig sikker og så videre. Vi håber i hvert fald lidt stadig. Ja. Men, Tyrkiet skulle ikke undre mig, hvis det også kan videre. Det er rigtigt. Den er jo, den gik faktisk rigtig godt igennem i salen. Ja. Det tyrkiske, det er sådan lidt larmende rock og der. Island, tror jeg, ligger lidt i samme skuffe, som Danmark kan komme til. Sådan lige på kanten, ikke? Ja. Nu må vi se. Nu må vi se, det bliver spændende. Ja, det gør det i hvert fald. Men onsdagen bød jo også på et officielt pressemøde. Det var i Biu, der
havde indkaldt til det. Ja. Og hvad var det, der blev... Du var jo med til det pressemøde. Jamen altså, der blev snakket om en hel masse forskellige ting og sager. Der blev givet en årsrapport med, hvad der er sket inden for Eurovision-området i det seneste års tid. Det meste af det vidste vi sådan set godt i forvejen. Men skal vi lige se, vi har nogle klip fra pressemødet. Ja, prøv endelig at kigge her. We had yesterday the first ever semi-final out of two in the history of the Eurovision Song Contest. It was a very well-executed show. I'm very happy with the way we produced it. And you must admit the excitement with opening these envelopes is really good television. As you know, 10 songs will go to the final from each semi-final. And we introduced a little change here based on the discussions about the backup juries. So we decided that 9 of the songs that will go from each semi-final will be based on the result of the televoting, and 1 of them will be reserved for the preference of the backup juries. And you know, juries have more time to listen to the songs. Maybe they could, with their possibilities to more look in deep into the songs, could find something that would be worth a place in the final. And I can reveal that we yesterday would have had the same result without this new rule. So the 10 songs that went to the final last night would also have been in the final without this new rule. The result would have been the same. All right, now something very important for you guys. Mark your calendars for next year. We have preliminary dates for the Eurovision Song Contest next year, the 54th edition. The dates that you can see, they are preliminary because we need to discuss with the host broadcaster of next year, whoever that might be, that this will not collide with any of the national events in that country. On the week of 12, 14 and 16th of May. And this means that all the national selections must be ready in the middle of March. Hi, Alistair Birch from Australian Radio. I actually have a question emailed to me from my colleagues at SBS Television in Australia. In Australia, we have a perception that the Eurovision is enormously popular in and at the centre of a continent's attention. So it was very confusing to see so many empty seats at the first semi-final. Were the tickets overpriced, or is the popularity on the decline? I don't think you need to be from Australia to ask yourself that question, but I will pass that to you, Sam. No, the tickets were not overpriced, on the contrary. And that is maybe a tip for a future host broadcaster. The tickets were extremely cheap this year, as you probably all have noticed. So what happened basically is that most of all, those with the seats that were empty on the floor level is the seats that were sold to the corporate sector, to the big companies from Serbia who bought it but didn't show up. So we couldn't predict that and couldn't react and prevent the fact that we had so many empty seats, but that will be changed for the second semifinal. And thank you for asking that question. Et par klip her fra på pressekonferencen. For Svante Show. Ja, hvor der jo også blev offentliggjort en ny ting, nemlig at et trofæ, sådan en årlig trofæ, skal gå igen. Ja. Ligesom Melodifestivalen også er begyndt på, så skal der være sådan en fast pris, som bliver overdelt til vinderen. Og det er den skrækkelige mikrofon, I kan se i billedet lige der, sådan lavet i en form af glas. Ja, det er sådan lidt... sådan noget C-glas, børstet glas. Den ser altså sådan der ud, og så kan man jo mene om den, hvad man vil, men den bliver altså uddelt til vinderen på lørdag. Ja. Sådan ser den altså ud. Ja, jeg tror ikke, der er mere på programmet i dag. Nej, tak. Vi kan finde på mere. Næste gang vi ses, jamen, så kender vi jo Danmarks skæbne. Ja. Så nu, det ser vi i hvert fald frem til. Og der laver vi en dækning, ligesom vi lavede ved den første semifinale, med der er lidt pressemøde herinde ved siden af, og der er en efterfest. Og håber vi at være lidt med til i hvert fald. Og som der måske er lidt sjovt til os, ikke? Godt. Men det ses i morgen. Hej. Vi ses. Hej.